Hollandske tegnestue, MVRDV, har formået at skabe en helt ny type udtryk af de gamle siloer, uden at, sådan set, at gå ind og røre ved dem. Jeg hedder Dorte Mandrup. Jeg er arkitekt, professor, har en tegnestue i København. Vi står her på sydsiden af Københavns Havn med den historiske by herover mod nord og den gamle industrihavn herover, som har været under omdannelse de sidste 10 år. Og vi står lige foran Gemini-bygningen, som er konverteret af den hollandske tegnestue MVRDV efter en konkurrence. Og deres fine greb har været at bevare de gamle kornsiloer, som stod her, og bruge dem som adgangsveje og som konstruktion i virkeligheden til de boliger, som så er hængt uden på siloerne. Samtidig med, at der er sket den her omdannelse, der er også sket en utrolig udvikling af København de sidste 10 år. Hele måden at tænke byrummet på, og det fokus, der sådan set er på byens rum, og der er også på den arkitektoniske kvalitet. Det har betydet, at man har også inviteret rigtig mange udenlandske arkitekter til at give deres bud på, hvordan København skal se ud. Vi har Jean Nouvel ude i Ørestaden med det nye radiohus, og vi har MVRDV her. Vi har forskellige andre tiltag, blandt andet er en stor plan, tegnet af hollandske arkitekter her længere ude i havnen, som faktisk er sådan, efter hollandsk forbillede, en kanalby, som meget sjovt hvis man siger, kommer 400 år efter Christian den 4. inviterede hollandske arkitekter op til at blandt andet at planlægge Christianshavn, som er en af de fineste bydele, vi har i København, som også er en kanalby. Det her med omdannelse af gamle industribygninger eller bygninger, der har haft et andet formål, noget vi beskæftiger os en hel del med på tegnestuen, ud over at bygge nyt selvfølgelig. Og vi har blandt andet omdannet gammel vandtårn til ungdomsboliger og til fritidshjem for skolebørn efter skolen. Og samtidig med, at selve vandbeholderen stadigvæk er til stede, og vandtårnet har sin funktion, så har vi altså lagt en hel masse andre funktioner ind i tårnet, fordi konstruktionen er der i forvejen. Heldigvis er det jo sådan, at man både i Europa, men også i særlig grad her i Danmark, har haft ret tidligt fokus på, at industriens bygninger også er en del af vores kulturarv. Og at det ikke bare er de fine, gamle, flere hundrede år gamle palæer eller borgerhuse, som skal bevares, men at hele vores kulturarv har betydning, og det er blandt andet også industrikulturen. Tegnestuerne i Danmark har altid haft en ret stor udveksling med udlandet, både på den måde, man har rejst ud, arbejdet på kontorer i udlandet, kommet hjem igen med inspirationen, eller man har bare rejst ud på studieture.